Velkommen tilbage, squad. Hvad så, squad? Velkommen tilbage til en ny video. I dag, der er det fredag. Ej, det er torsdag. Ja. Nej, det er fredag, når de ser den her video. Det, der skal ske i den her video, det er, at vi har taget det gode gamle koncept, der hedder ting, drenge gør, som piger ikke ved. Så har vi lige vendt den på hovedet. Så nu hedder det ting, piger gør, som drenge ikke ved. Så skal du på banen. Ja, det er jo mig, der har sammensat den her video. Ja, pretty much. Ja. Camilla, hun har fundet på 7 ting, piger gør, som drenge ikke ved. Camilla, hun har skrevet ned på sin telefon, hønsefnider med ting, piger gør. Og så har jeg så sammensat, sammen med Camilla, noget, der minder om 7 sketches. Og inden vi går i gang, så tusind tak, fordi I ser den her video, og tak for, at I tager så godt imod de her serier. Det gør mig sindssygt glad, at man stadig kan lave en god gammeldags YouTube-sketch, og den så bare performer godt. Det er lidt arrogant at sige, når jeg ikke ved, om den her video performer godt. Det gør den, fordi jeg er med. Camilla er med, og det er noget, I er sindssygt vilde med her på kanalen, har jeg fundet ud af. Så derfor, så har Camilla og jeg taget en beslutning. Big news! Camilla og jeg, vi har simpelthen planlagt, at vi vil lave en fælles YouTube-kanal. Jeg har faktisk fundet ud af i dag, at det kan blive en realitet, så vi skal have lavet en ny kanal, og det har vi ikke gjort endnu, så vi har ikke så lang tid til at få lavet den her nye kanal. Men hvis den er lavet, så vil den være linket ned i beskrivelsen, og fuck, hvor skal I give den en masse kærlighed, så det bliver en masse grineren videoer, Camilla og jeg kommer til at lave sammen. Det bliver skide spændende. Gå ind og følg den. Gå ind og giv den en masse kærlighed, og lad os lige se, hvor mange subs vi kan skaffe til den nye kanal. Jeg siger 5.000, du siger 10.000. Så må vi se, hvem der... Ej, jeg siger, vi kan i hvert fald godt skaffe 10.000. Vi må lige vise, hvor stærkt et squad vi er. Og med det sagt, så synes jeg bare, at vi skal gå ind til ting, piger gør, som drenge ikke ved. Den første ting er, os piger, også nogle drenge, går jo med makeup. Og det kan godt være et problem nogle gange, især når folk har hvide trøjer på. Makeup smitter af, og på hvide trøjer ser det bare fucking slemt ud. Og jeg tænker over det hver eneste gang, også fordi jeg ikke er så høj, så rammer jeg altid lige den der højde. Så jeg gør altid sådan her, når jeg krammer folk med en hvide trøje. Men det glemte du, da du krammede Elias. Ja. Og det kan se cirka sådan her ud. Satans. Hvem er Danmarks dårligste YouTuber? Okay. Bro, den er ikke svær jo. Altså, hvis jeg... Kun én. Må jeg kun vælge én? Ærligt. Hej! Hej Camilla! Hej Camilla! Hvor er det godt at se dig, Camilla! Hvor er det godt at se dig! Hvad? Nå, hvordan går det så med katten der? Hvad hed den? Carlos? Melvin var det er rigtigt. Ja. Er den død, eller hvad? Hvordan har jeg hørt den nu? Jo, han er ikke død. Skal du være med? Det er min tur. Giv mig den. Yes! Skakmand! Du kan ikke være skakmand i det her spil. Jo, man kan da være skakmand. Du kan spille. Det er Matador, det er rigtigt. Det har jeg glemt. Hvad står SM for? Det ved du godt. Det kan du. SM. Det kan du. SIM-kort. Jeg spørger også til den varmeste. Jeg spørger, jeg er den bedste jo. Så er det mig igen. Det var en lidt overdrivelse det her, men jeg håber I... Synes du virkelig det? Ja, lidt måske. Altså, så meget make-up går du heller ikke med, så... Den næste ting er, at os piger kan godt have lidt svært ved at kommunikere med drenge. Tror det vil være simpelthen. Ja. Altså, jeg tror kun, det var drenge, der kunne falde over årene og bakke snavvind og sådan noget. Og det resulterer tit i, at vi bliver misforstået. Den næste sketch, der kommer, er et meget godt eksempel på det. Så det, I skal til at se nu, det er en samtale, som i den grad bliver misforstået. Af begge parter. Det kan se cirka sådan her ud. 13.000 nu på fucking Dogecoins, jeg vidste, det var en dårlig idé. Prøv lige at overveje hende her krop. Den er jo hjernedød. Altså, fuck, hvor ville jeg ønske, at jeg så sådan... Ja, det kan jeg da godt forstå. Hvad mener du? Må jeg lige se igen? Ej, gider du holde op med det der? Så er min krop nu ikke god nok, eller hvad? Jo, men det er jo sindssygt. Jo, selvfølgelig. Jo, ja, men jeg er ikke lige så sindssyg som hende her, eller hvad? Nej, jo. Hvad? Jo, du er. Hvad fuck er det, du mener? Ja, du ville ønske, du havde sådan en krop der. Ja, det vil du åbenbart også ønske nu, eller hvad? Ja, det kunne da være luksus. Nej, altså, skat. Okay, du sætter mig en lort. Hvad er du sur over? Du kan jo ikke vise sådan et billede der. Det er fint. Det er fint. Hvad nok? Altså, hvad fanden bilder du dig ind? Altså, jeg er det er så fint. Det er så fint. Det er så fint. Jeg forstår. Det er så fint, Tobias. Jeg vil ikke høre på dig lige nu. Altså, du er så fucked up i dit lille ærmhoved.
Altså... Men det er fint. Jeg er ikke sur. Det er fint, jeg er ikke sur. Jeg er ikke sur. Det er fint. Kan du bare gå? Kan du bare gå? Jo, så går jeg. Altså, så vi går nu. Ja, du går nu. Det er så fint. Det er så fint. Gå. Hvorhen? Hvor skal jeg gå hen? Gå. Ja, jeg går. Ja. Vi ses, ikke? Nej, der er lige sket det med. Altså, jeg er så fucking hissig lige nu. Så siger han, at den anden piges krop er pænere end min. Og jeg siger jo til ham, det er fint. Jeg vil ikke være sur over det. Og det tager han så bare som om, at jeg er mega sur. Men altså, nej, men det er så fint. Ved du hvad han så gør? Vil du høre, hvad han fucking gør? Jeg siger til ham, at han skal gå. Ja, ja. Og så går han. Han går. Ja, altså kender han mig ikke eller hvad? Altså han burde, altså vi har kendt hinanden i over 2 år. Og han kender mig ikke godt nok til at vide, at når jeg siger det er fint, og han skal gå, så skal han blive. Det er jo altså... Og jeg vil så sige, at jeg er ikke sådan der i virkeligheden. Jeg sidder ikke og snakker om, hvor pæn krop en pige har. Ej, kun bag min ryg jo. Ja, det kunne man jo se i sidste sketch, ikke? Ja, kun bag din ryg. Aldrig foran dig. Det vil jo bare være rent. Nej, det er så være fint. så dumt. Det er så fint. Det er så fint. Det vil være idiotisk af mig at sidde og være sådan der foran dig. Så det gemmer jeg. Eller det er sådan af. Og vi skal videre til den næste, og den handler om en fis. En fis. Drengene har jo lidt nogle forventninger om, at os piger, vi prutter blomster, og det dufter dejligt, og vi prutter faktisk lidt ikke. Ej jo, I prutter, men I skider ikke. Nej, men prøv at høre her. Vi er også mennesker, og hvis drengen ikke kan tage en lille prut en gang imellem, så er de ikke en rigtig mand, så skulle de have fundet sig en fucking Lolita-dukke at blive kærester med. Og der har jeg fundet ud af efter 2,5 år i et forhold, at det kan godt være, at man skulle finde sådan en dukke. Ej. Nej! Den siger i hvert fald ikke lige så meget. Piger prutter også. Og det gør drengen også, og det kan skabe en akavet stemning, og... Fordi man netop bliver flov over det, fordi drengen tror, at piger ikke prutter. Og vi skal være så feminine og så søde. Men det gør vi altså. Og det kan se cirka sådan her ud. Skal hvad for noget frøde vil du have? Bare tag det hele med. Det hele? Er du helt væk? Hvor lækkert. Hvad skal vi se? Jeg tænkte en Disney-film. Men så skal det være Garfield. Ej, hold nu op. Den lille havfrue. I ægte mennesker. Skat. Ej, skat. Ej. Hvad? Det er virkelig ulækkert. Som om du ikke er vant til at slå prutter. Jeg synes også, jeg begynder at få lidt ondt i maven, skat. Ja, det var noget en ploppe-loppe, du lavede der.
Ej, det vil lige sige, det er ikke fordi, at Camilla ikke kan prutte foran mig. Vi er nået så langt i vores forhold nu, så du prutter foran mig. Jeg er fucking ligeglad. Altså, når der skal noget ind, så skal der også noget ud. Skriv lige ned i kommentarerne, hvem prutter du foran, og hvem prutter du ikke foran. Det vil jeg faktisk fucking gerne lige høre. Så skriv det lige ned i kommentarerne. Den næste er lidt nøjeren. Så hvad hedder den næste? Lang tid om at gøre sig klar. Lang tid om at gøre sig klar. Ja, fordi det er en ting, piger de godt kan have en tendens til. Også drenge, men især piger har en tendens til at bruge lidt lang tid foran spejlet og sige, du er ikke så slem, som du fremstår i den sketch, I skal til at se nu. Det er lidt fra min synsvinkel, I får den her. Og det kan se cirka sådan her ud. Altså, der er en time, til vi skal være der. Skal jeg ikke gå ud og begynde at gøre mig klar? Jeg er altid lidt langsommere end dig. Jo. Men det skal fucking ikke tage så lang tid som sidst, det magter jeg. Okay, slap lige af. Giv mig et kvarter, så er jeg færdig. Skat, du har stået der i fucking 3 Slap af, jeg er færdig lige om lidt. Ej, okay, giv mig lige en chance. Jeg bliver nødt til at være klar. Du kan ikke bare komme herud nu. Jamen altså, det er hver gang. Det var også sådan sidste gang. Lad nu være med at stresse mig. Altså, jeg bliver ikke hurtigere af, at du står derude og larmer som en eller anden lille tøs. Jeg er færdig nu. Det var sådan, det så. Hvad er der? Det kan jeg ikke lige starte. Du skal snakke, jeg kan ikke lige starte den. Hvis vi skal have en YouTube-kanal sammen, ikke? Så skal du fucking lige op dit game. game. Jeg ved det godt. Jeg synes du ikke, jeg var god indtil videre? Jo. Ja. Okay, hey, jeg vil sige, jeg låser ikke døren op, når der er en, der er derinde. Det er mig, kun du. Det er mig, der gør det. Ja, super nøjeren, når man lige er ude på toilettet og lige skal gøre sine ting og sådan noget. Så gøre sine ting? Hvad var det for? Når man lige skal bade og sådan noget, der... Okay, vi er badet sammen. Men når man skal prutte, så vil man gerne have sit space. Og der er det lidt nøjere, at nogle gange bare laver den der. Men nu lavede jeg den lige i sketch. Vi skal have fjernet de mønter, der er over i den skål der, fordi det går. Den næste sketch, den omhandler træningstøj. Så mange af jer ved, så er jeg jo begyndt at træne. Der kigger jeg på piger nede i... Nej, det gør jeg. Nej, jeg gør ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, jeg gør ikke. Det gør jeg ikke. Jeg er sådan lidt jaloux, hvis der er andre drenge, der kigger på min kæreste, når hun ser lækker ud. For det sker en gang imellem, tro det eller hvad, det sker en gang imellem, at du faktisk ser lidt lækker ud. Der har vi lavet den her lille sketch i samarbejde med MyProtein. Men det kommer vi tilbage til. Nu skal I lige først se sketchen, og så kommer vi tilbage. Det er nu, skat, hvis du skal med. Jeg er også klar nu, skat. Nej, skat, det kan du ikke. Det kan du så ikke. Jeg har en anden idé. Altså, laver du sjov? Ja, I got you, skat. Prøv at se det her, ikke? Jeg tror, du står knivskarpt i det her. Prøv lige at sætte det på. Du kan ikke være seriøs. Jo, jeg er rimelig seriøs. Prøv lige at sætte det på. Bare lige prøv at sætte det på. Jeg tror, det ser sindssygt ud. Altså, er du fucking seriøs? Hold kæft, skat. Du ser dejlig ud. Jeg kan jo helvede ikke træne det Jo, her. det kan du faktisk godt. Det synes jeg godt, du kan. Der er pissekoldt nede i det træningscenter. Ved du hvad? Jeg tror slet ikke, jeg skal op og træne alligevel. Altså, det her, fuck er det her.
Du ser pisse dejlig ud, skat. Ja, det var en lidt overdrivelse. Igen, jeg vil aldrig nogensinde sige til Camilla, hun ikke må tage op i fitten. Det er også fordi, det sidder så nøjeren godt på dig. Og apropos det her med, at det sidder godt på dig, så har du altså også mulighed for at få det her tøj, som Camilla hun har på i den her sketch. Og det er tøj, som jeg har på lige nu. Og en masse andre lækre ting. Fordi fucking Black Friday, den anledning, der har jeg skaffet en fuldstændig vanvittig rabat inde på MyProteins hjemmeside. Det er den højeste rabat, jeg nogensinde har kunne skaffe. Og den er på 47%. Ja. Vi gav en god hånder, eller en hånder. Så hvis du godt kunne tænke dig en masse lækker træningstøj, eller lækre proteinbar, eller der noget af den er stil. alt, hvad man skal bruge. Der er basically, du kan ikke nævne noget. Der er fucking sokker. Der er underbukser, der er det hele. Rabatkoden i dag er som altid Tobias MP med caps. Rabatkoden vil I altid finde inde på min bio på Instagram. Det var det for MyProtein. Når man har en kæreste, eller ser en fyr, eller har lidt med en fyr, så skal man altid gossip med sine veninder. Man skal altid snakke med sine veninder om sin fyr. Åbenbart. Ja. Ja, det har jeg aldrig gjort med dig. Nej. Men sådan er du åbenbart. Jamen, jeg er også pige jo. Ja. Det er jo en ting, piger gør, som drenge ikke ved. Det I skal til at se nu, det er vaskeægte hønsegårds pigefnider, der er ud af, og det kan se cirka sådan her ud. Okay, så det du siger til mig, det er, at du siger, at han bruger 20 minutter på at snakke med en time. En time på at snakke med en af sine kammerater på toilettet. På lappen. Ja, og så er det på lappen, ikke? Altså, sultne damer überall. Ja, jeg kan simpelthen ikke have det. Og så det værste er, så var jeg inde på hans Instagram forleden, eller jeg var inde på Udforsk, og så fandt jeg hans Instagram, fordi at han i 2020, så har han liket en anden piges billede. Mener du fucking det? Hvad fuck laver manden? Jeg håber kraftigt, hun har tøj på. Det havde hun ikke. Det er løgn. Altså, det er fucked up. Ja, for Elias følger stadig sådan 2-3 af sådan nogle bikini-modeller, eller sådan et eller andet. Og jeg er sådan, jeg ved ikke, om jeg kan tillade mig at sige noget, eller om jeg bare skal være fucking sur. Du skal da være fucking sur. Og så følger han mega pæne piger på Instagram, ikke? Så jeg sådan, så spørger jeg ham, hvad er det for nogle piger? Og sådan, det er mine kollegaer. Hold kæft, du er ikke nogen kollegaer. Så har han fandme mange så er der virkelig mange, og de er alle sammen pæne jo. Alle YouTube-piger er pæne. Så jeg har det sådan, okay, fint nok. Jamen ved du hvad, så følger jeg også alle mine fucking kollegaer. Ved du hvad, det tror jeg også bare, jeg går hjem og gør det. Skal vi ikke gøre det? Skal vi ikke bare følge? Fair nok. Ja, det synes jeg. Og jeg har ikke liket nogen piger. Nej. Vi skal videre til sidste sketch. Ja. Som hedder... Du har glemt det igen, har du ikke? Ja. Som hedder Snakke om drenge. Ja. Der findes ikke andre flotte drenge i den her verden for Camilla, men hvis der gjorde, så vil sketchen cirka se sådan her ud. Ej, har du set, hvem der kommer i aften? Ja, er du sindssyg, mand? Jeg har godt set det. Det er jo helt vildt. Fuck, jeg glæder mig. Han er så lækker. Jeg ved udmærket godt, hvad du snakker om. Han er for dejlig. Og det er også bare det der, drengene bliver ved med at sige. Altså sådan, selvom vi er kærester, så sådan, vi er jo ikke blinde. Og sådan, jamen, jeg kan slet ikke forholde mig til, kommer! Altså lige den dag, vi skal i byen, ikke? Og så skal drengene ikke med. Så det bliver bare mega girl power. Jeg glæder mig fucking meget. Jeg mener, at vi skal bare own floor og sådan... Altså sådan, vi skal ikke lave noget, vi skal ikke gøre noget, men han skal lægge mærke til os, han skal se, hvor lækre vi er. Det er jo ikke ulovligt at få opmærksomhed. Altså, hvad kan jeg sige? Det var simpelthen det for den her video. Tusind tak, fordi I har set med. Hvis I godt kunne tænke jer en ny ting, piger gør, som drenge ikke ved, så skriv noget i kommentaren. Det var alt for mig. Husk at subscribe, hvis du har gjort det nu til den her kanal også. Det betyder sindssygt meget. Nu er vores kat ved at vælte vores lys, så det bliver inde på den her video. Tusind tak. Vi ses, mand!